I denne video vil jeg så vise, at forholdet mellem reaktionshastighederne for de her to forskellige substrater, som altså er katalyseret af samme enzym, at forholdet mellem dem er forholdet mellem KCAT over KM for de to reaktioner og for de to substrater. Så vi starter med restart. Lad os starte med at udlede reaktionshastigheden for A. Så den vil vi så kalde VA. Og den afhænger jo af K2A og koncentrationen af enzym substratkomplekset for A. Så sådan her. Okay, så vi har så brug for substratkoncentrationen eller koncentrationen af ESA. Og det får vi fra steady state. Der er en måde at lave det her kompleks på fra fri enzym og fri A-substrat. Så kan det så fjernes, blandt andet ved at lave det til produkt. Og ved at gå tilbage til fri enzym og fri substrat. Så det er nøjagtigt, som vi har set før. Sådan her. Og ud fra steady state siger vi, at det her, den her ændring er 0. Og vi løser for ES. Sådan her. Så får vi så det her udtryk, og nu skal vi så finde ud af, hvad koncentrationen af det frie enzym er. Og det gør vi jo så ud fra, at vi ved, hvor meget enzym vi tilsatte, før vi blandede reaktanter i. Og det kan også være fri enzym. Det kan være bundet. Enzymet kan have bundet substrat A, men de to enzymer er jo i samme opløsning, så det kan også have bundet substrat B. Og det vil vi så løse for E. Sådan her. Og der ved vi så ikke, hvad den her koncentration er. Men det kan vi så få ud fra steady state. Så det vil jo så ligne, det vil så ligne meget det her, bare hvor A bliver til B. Eller hvor A er B i stedet for. Så lad os bare hurtigt gøre det ved at fjerne, eller ved at ændre alle A'erne til B. Og det gik galt her. Sådan her, sådan her, sådan her, og så til sidst en parentes. Okay, så det er jo så et rimelig komplekst udtryk, og vi kan også nu se, hvordan reaktionshastigheden ser ud. Okay, så... Så ret komplekst. Vi kan nu også se, hvad reaktionshastigheden er for B. Og det er jo så K2B gange ES. Men vi har allerede fundet ESB, så nu har vi ligesom et tilsvarende udtryk allerede her. Og så får vi så det her. Det skal så lige simplificeres igen. Okay, lad os prøve at sammenligne
A og B. Så jeg prøver lige at fjerne den her, bare ved at sætte et kolon ind. Så kan vi så se her, at ja, hvis vi kigger på nævneren her, de ligner jo ikke ret meget hinanden, men det er de faktisk. Og det kan jeg vise ved at tage nævneren fra hver ligning og se, om de er ens. Så jeg kan tage nævneren fra ligning 5. Nævneren fra ligning 6. Og så spørger, om de er identiske. Der mangler en. Og det er de. Og det kan man også så se, hvis jeg dividerer den ene med den anden. Sådan her. Så får jeg faktisk bare, altså tælleren, den her tælleren fra A, divideret med tælleren fra B. Og fordi nævneren forsvinder. Okay. Det er jo så en lille smule rodet, men jeg tror godt, vi kan se tingene her. Altså, der er jo en K2, det er vores K-kat. Og så er der for eksempel det her i parentes, hvis vi dividerer det her med K1, B, så vil vi få KM, B for eksempel. Ikke? Så det vil være KM, Michaelis-konstanten for B. Men for at vise det, lad mig lige skrive op vores Michaelis-Menten-konstant, så for A. Det vil så være K-1 og K-1A plus K2 for A. Sådan her. Plus K2 for A. Divideret med K1 for A. Og nu ja, sætter jeg lige en kolon her, så vi får lidt mere plads. Så kan vi gøre det samme for B. Sådan her. Og hvis vi nu laver jeg lige en brøk her, og så sætter jeg en her, hvis vi så tager K2A divideret med KMA gange med enzymkoncentrationen gange SA, og så gør jeg det samme her, men for B. Så får vi nøjagtigt det samme udtryk her, som vi gør her.